Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Daniel Hegers Tugnand her fra Frederikshavn Station år 2018. Her har vi en ny nordjysk jernbanestog af de nye lint nummer 1 til Skagen. Og det var de nye lint nummer 1 til Skagen. Nå, men tusind tak fordi I gad at se med her fra Frederikshavn i dag. Og så må du holde øje, hvor jeg er henne næste gang, eller så ses vi bare i næste video. Og mit navn var Daniel Hegaards Tugkanal, så husk at smide videoet et dobbelt like, eller så ses vi bare næste gang, og så må du holde øje, hvor jeg er henne næste gang. Her fra Frederikshavn Station år 2018. Mit navn var Daniel Hegaards Tugkanal, og det var den det nordjyske jernbanestog af de nye lind nummer